Hvad siger du? Ja, det tænker jeg. Der er mælk, ja. Hvad kan Du er så dygtig. Du er begyndt at sove på madrassen. Så alright. Der er David, og der er jo med. Kan du lægge dig ned i dag? Ja, han har ikke lille tøv. I dag skal vi starte med at synge om den lille undulat. Ja. Og så er der en lille sild. Til den her med. Nej, så er det elefanten? Nej. Så blev det regn og torden. Så er en lille. Gudens spor er luftig, og hvis du vil skine, og jeg har vinger, så har jeg lygter på. op på plakaten med liv. Godt. Ja. Og stærkt. Den klasse. Jeg må se, hvad det er. Så sætter vi fast. Tak. Og så må du lidt. Og den lugter lige at komme her. Og benene vil være drættet. Hoppa. Den er bare en, der kan være med. Den er rigtig sikker, at det giver. Kan du se noget derinde i? Kan du se fingrene? Jeg vil gerne se. Der er pærer. Der er pærer. Ja. Og den her, det er Med flødeskum. Du kan også godt lide det, vi har. Og det starter. Kan du cykle, Sylvester? Det er godt, Nicole. Helt godt. Dengang Nina, hun var en lille baby med kort hår. Ej, det er dejligt. Skal vi så lige have dynen over? Men der kan nogle få lille sove her på. Jeg tager din næse nu. Skal vi sætte den på? Det er også lige ret. Jeg sætter den på. Hej! Hvem er inde i spejlet? Hjulene på bussen drejer rund, rund. Og Majsa og Rebiok og Averona. Stærkeste. Men her viste hun så bare lige, at hun har taget et ordentligt spring. Ja. Med de samme rubrikker